der er bare sejt hjem. Der er ikke skyggen af fiskere herude. Anda. En rigtig flot torsk her. Flot her. Vi skal lige dreje ned igen der. Så finder vi lige slagten. Svømmer du ud igen. Og vel. Sådan. Ja. Det er smart. Den er jig, der er færdig. Den jig, den er færdig. Der er stadig lidt tilbage. På igen her. Ser godt ud. Helt sikkert noget med noget mere størrelse på. Kommer der. Ja. En fin fisk.
Okay.